Hej, Johnny fra Naturligt Dyrfoder her. Vivet, det ultimative hundetilskud til et sundere liv. Mød Vivet, et tilskudsfoder designet til at holde din hund sund og glad. Tænk på dit kæledyrs ernæring som en computer. De essentielle ting som fedtstoffer, proteiner, kulhydrater, vitaminer og mineraler er hardware. Men for at fungere bedst muligt er software, næringsstoffer fra planter, afgørende. De planter, som blandt andet kommer fra det planteædende byttedyrs mave-tarmsystem. Vivet tilskudsfoder til hunde er designet til at give et sundt, nærende boost hver dag. Det indeholder en rig blanding af planter, bær, bark, nødder, rødder og blomster. I naturen har dyr adgang til alle de næringsstoffer, de har brug for. I dag findes der over 30.000 kendte aktive og sekundære planteingredienser. Desværre har vores kæledyr ikke længere fri adgang til denne ernæringsmæssige skattekiste. Med omkring 70 milliarder celler i deres kroppe har hunde brug for disse plantenæringsstoffer dagligt. De er afgørende for en afbalanceret og artspassende ernæring. Uanset alder er det vigtigt at opretholde sunde organer. Stimulering af kredsløbssystemet, stofskiftet og afgiftningsorganerne sikrer stærke muskler, en skinnende pels og generelt forebyggende sundhed. Vivet indeholder 14 velkendte lægeurter og planter. Det er perfekt som en træningsgodbid eller en sund snackerstatning. Vivet kan bruges på forskellige måder, som en træningsbelønning eller en nærende godbid. For dem, der følger en BARF-diæt, kan Vivet udgøre op til 20% af nettofodret. Giv din hund den ernæring, den fortjener med Vivet for et sundere, gladere liv. Vivet hundetilskudsfoder fås i en praktisk pose på 5 kg, fordi din bedste ven fortjener det bedste. Besøg vores hjemmeside for at lære mere om Vivet, eller kom ned i butikken i Skødstrup og hør, hvordan det kan gavne dit kæledyr i dag.